præsentere en masse forskellige Nerf guns. Grunden til, at jeg så lavet det, fordi at jeg har flere af dem, skal man ikke se mig særlig godt. Så ja. Men den, jeg havde tænkt mig at starte med, det er denne her. Så ja. Så skyder man over på vinduet der, i det var egentlig ikke at se det. Der kommer bare nogle skyder. Den er lidt svær på nogle gange. Jeg er bedst sådan her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke gjorde det. Så nu er vi nået til denne her. Den virker ved, at man trækker ud, og så trækker man ud. Og så der er det faktisk mit første Nerf, og så trækker man ud. Det er ret kompliceret. Nej, ikke kompliceret, det er ukompliceret. Nu kommer vi til den, der har faldet. Og far, han har lige fjernet nogle sikkerhedssystemer. Men ja, nu kommer vi til det farlige. Det tager lidt længere tid for den her lade, men så, først den. Så kommer vi til min favorit. Så kommer vi til min favorit, og det er den her. Som jeg har vist, træk ned, så skruer du ud, sæt det ind, den har godt nok kun 2 skud med. Og så kommer vi til dem her. Og de er fede, de var fede. Fordi at de er rigtig gode til camouflage. Se, I kan slet ikke se mig. Så ja, de er vidt omme bag. Så I kan nok godt se mig. Så kommer vi til noget andet Nerf gun. Så tænker I godt nok, så tænker I sikkert, hvad? Fordi du har et Nerf gun her. Men det virker ikke. Nogle gange gør det. Lad os lige tjekke. Og så virker det ikke. Lad os lige prøve bare lige at putte et skud i, bare for sjov. Når den virker. Det gør den ikke på hånden. Og så har vi skuddet. Det her skud, det kan jeg sikkert godt. Det gør de også, fordi det er en bue, en pige. Så. De her skud, dem tror jeg ikke, I vil kunne kende. Fordi det er til dem her. Og de her skud, dem kan I måske gætte til dem her. Den kan også og de her skud, der er det sådan nogle blå nogen med orange top, hvis I ved, hvad jeg mener. Det er bare vendet om med farverne, ligesom med dem her. Så er det bare vendet om med farverne. Men ellers bruger jeg bare dem her. Det virker ligesom. Og til slut har vi de her skud. Det er ikke særlig overraskende.